Caroline er endnu ikke udtaget til de paralympiske lege. Det er derfor, hun er flyttet til gården i Sønderjylland. Hun skal sikre sig en af blot 2 pladser på det danske dressurhold. Indvendig ben, tryk den ud til højre hånd. Sådan ja! Manden, der skal hjælpe hende, er træner og stutteriejer Henrik Sibbesen. Altså, Caroline kan ikke have fejl. Hun kan ikke acceptere en fejl. Og det er der, hendes svage side er. Hvis hun laver en fejl inde på banen, at hun ikke tager overhovedet der og glemmer at ride resten af programmet. For det er vigtigt, at du holder fokus. At hun formår, når hun laver en fejl, og så finde et punkt og sige, når vi derhen, den her øvelse er færdig, få det op og køre igen, ro på igen og videre herfra. Til dressurkonkurrencer skal hesten adlyde Carolines mindste vink. Den skal trave sidelæns, løfte benene højt og let og ubesværet gå fra skridt til trav til galop. Prøv lige at lade den galoppere lidt igennem. Kom. Sådan. Ja, og så rolig. Når man er spastiker, har man sværere ved at koncentrere sig. Derfor er det Carolines helt store udfordring at holde koncentrationen og fokusere maksimalt på sit program. Det mindste koncentrationssvigt kan mærkes i hestens præstation og vil blive straffet af dommerne. Så Caroline har ikke bare skulle lære at styre hesten perfekt. Henrik har måttet træne hende ekstra hårdt for at opøve koncentrationen. Det har også været en hård omgang for hende. Absolut. Det er næsten noget, man ikke vil give sin værste fjende. Men jeg synes, vi er klar. Det er ikke kun på hesteryg, at Caroline træner koncentrationen. For at blive bedre til konkurrencer er det nødvendigt at træne hjernen lige så meget som hesten. Derfor er hun taget til Elsa-centret i Nordsjælland. Det er et af verdens førende forskningscentre inden for spasticitet. Og så bevæger du dig lidt. Fint. Så tager du den gule bold op der ind i midten. Meget fint. Caroline skal i dag prøve en helt ny behandlingsmetode. Ja, og så prøv at trække den ud. Ja, det er meget bedre nu. Fint. Sådan. Vi anvender computerteknologi, flashteknologi til at køre computerprogrammer, som optræner den synaptiske kunde hos menneskerne. Det betyder egentlig, at hjernen bliver bedre og bedre, jo mere du bruger den. Og det er den baggrund, vi anvender. At hjernen altid kan forbedres. Ved hjælp af en gul bold og et webkamera registreres Carolines bevægelser, og med dette nyudviklede computerprogram styrkes koordinationen mellem hjerne og muskler. Altså i et dressurprogram, så rider man en bestemt program, som du ligesom får uddelt. Og det kan du godt bruge det her til, fordi du skal samtidig skal huske, at du skal have noget fysisk, du skal have balance og sådan noget. Og det kan du bruge, det synes jeg, man kan bruge det her til. Løb til, sving med begge arme. Ja. Carolines intense behandlinger verden over med forældrene på sidelinjen er nu for alvor begyndt at virke. Hun er bedre end nogensinde. Som en af de eneste har Jackie valgt at kaste som de fleste raske kuglestødere. Han roterer om sin egen akse. Det får kuglen længere ud og er en af hemmelighederne bag hans verdensrekorder. Men teknikken er krævende, specielt når man som Jackie mangler det ene ben. Jackies træner hedder E. Gregersen. En rundboldskade har sørget for, at E. nu må humpe rundt på krykker, mens de arbejder med Jackies allerstørste udfordring. Han er svært ved at holde sig i ringen. Og derfor har der lavet sådan små justeringer i forhold til hans startteknik. Man må aldrig træde uden for cirklen eller oven på startplanken. Ej, hvor går det langsomt. Og når Jackies mål til hver konkurrence er at slå sin egen verdensrekord, er han nødt til at gå lige til grænsen, og alt for tit lige over. Men så går det ud ligesom før. Ej, lort. Da dagens træning er overstået, er det tid til at måle resultatet af anstrengelserne, og det er mildt sagt overraskende. Han har stødt rigtig langt. Den er 16,60. Faktisk så havde han også et stød, der var over hans gældende verdensrekord. Den er 17. Den er over 17. Men Jackie får intet at vide om verdensrekorden. Det vil få ham til at føle et endnu større pres i Beijing, og det vil E skåne ham for. Nogle gange synes jeg, at
det er fint nok, at han ikke lige holder for meget fokus på, at han har de der rigtig, rigtig lange træningsstød, så der kommer yderligere pres på hans higen efter en ny verdensrekord. Som spastiker skal man være mere end almindelig tålmodig. Alt er besværligt. Efter en times forberedelse og klargøring er det nu, det gælder. Det er sidste træning inden afgangen til en altafgørende konkurrence i Norge. Sidste chance for at kvalificere sig til PL. 3 danske ryttere deltager, kun 2 skal med til de paralympiske lege. En konkurrenter, som jeg er op imod for at blive udtaget til OL, de er gode, og jeg håber da selvfølgelig, at vi får alle sammen en god tur. Men jeg vil da helt vildt gerne med i forhold til dem. Her i den sidste træning er det stadig koncentrationen, der er i fokus. Så træner Henrik følger Caroline meget opmærksomt. Han er selv benamputeret og toprytter. Ingen kender Carolines udfordringer bedre end ham. Når vi er i træning og det der, er jeg hele tiden efter Caroline. Altså, jeg sidder sådan set op på hendes venstre skulder og kigger ned og skriger ind i øret på hende. Hold takten. Ja. Prøv at være meget mere fikseret på at få den lidt mere igennem ganachen, ikke? Det er mange ting, det gør ind ved en handicappet. Det gør, at det kan tage vedkommendes fokus. Altså, at så bliver de pludselig optaget af noget helt andet, og de er i gang med at fuld gang med at ride. Det skal sidde i ryggraden. Og så, de mener jo hurtigt, at jamen, det gør det nu. Men det gør det bare ikke. Ja. Og når du lægger indvendigt ben til, hvad er det så for en tøjle, du skal have fat på? Udvendige. Ja. Tidligt om morgenen efter den sidste træning er der afgang til Norge. Jeg har det fint nok lige nu. Jeg har det ikke sådan. Jeg tænker ikke så meget lige nu. Det er lidt for tidligt for morgen til at tænke noget som helst. Om ganske få dage ved Caroline, om hun er god nok til PL. Hvis Caroline ikke blev udtaget nu her, så vil jeg også være skuffet. Så hvis ikke andet, så kan vi være skuffet sammen.